Mine damer og herrer, tag godt imod den magiske, den mystiske, skyggekrigeren og en all-around good guy, Rune Klang. Det ville være fedt, hvis jeg var derinde, hva'? God eftermiddag! I er søde nok, men I kan jo ikke se en skid, vel, folk? Vi laver sgu ikke større. Prøv at se her. Vi har sådan nogle store nu her, ikke? Og den her op. Så, hvad laver I den her? Så tager vi så. Den skal være vores bold. Det bliver den her. Fodbold lægger vi her. Så tager vi den her igen her. Så laver vi den her. Sådan her. Så tager vi blyant. Sådan her. Så forsvinder den, og så forsvinder den herfra. Og kommer derover. Så tager vi den herfra, også. Så tager vi den her. Så laver vi den her. Tryllestav. Det er nogle pladser. Så forsvinder den herfra. Og kommer herover. Så det vi gør nu. Det er kæft, det var stejlet, det der. Det virker kun sådan 9 ud af 10 gange. Nå, tager I bolden her, lægger den under her. Nu vil den forsvinde herfra. For helvede. Det gjorde Nasser Carter. Vil den forsvinde herfra og komme derover? Den er nu forsvundet herfra, og nu er den herovre. Jeg tjekker lige. Intet. Alt. Kommer desværre tilbage igen. Det er selvfølgelig noget pis. Jeg ved godt. Tryllestav, værsgod. Det I venter på, det er ægget bliver tryllet frem. Det er det, der er cool. Ægget! Prøv at, jeg har noget til musik, hvor jeg låner hans anlæg, og han siger, at vi har ikke noget anlæg. Okay, jeg redder den her. Jeg har taget min Walkman med, for det var den, jeg havde. Kan I huske dem her? De her. Og jeg kan lige prøve at vise jer, hvad jeg lavede til eksamen, okay? Og det ser nogenlunde sådan her ud. Skal jeg bare starte? Kort lægger vi over den første mønt. Nummer 2, det vil sige ruden i lægger vi herover og klørsyv lægger vi derover. Så gør vi sådan her. What's up, baby? Og så sker der ikke en skid. Men hvis man gør sådan her.
dui, så ryger den første. Ikke også? Og så siger man, dui, så ryger den anden. Det bliver bedre, bare roligt. Så kan man gøre sådan her. Tage dem der, og så kan man sige der, og så kan man gøre sådan her. Kommer han tilbage. Nu laver vi lidt anderledes. I stedet for, at mønterne kommer til at gå derned, som de gjorde før, så kommer vi laver lidt anderledes. De kommer til at gå derop i stedet for. Prøv at sætte den først her. Det var mig, der det. Forsvinder den derfra, og kommer derover. Den anden er allerede forsvundet. Men den sidste, så er de alle sammen kommet... Nej. Gør vi der. Så kommer I tilbage.